Du har lige lavet mad med din Petromax, Dutch Oven eller noget andet støbejernsværk, og står nu og tænker, hvordan skal jeg gøre det rent? Den har sandsynligvis været hen over bålet. Der er rester af aske. Det starter vi med at få børstet rigtig godt af. Og det gør jeg selvfølgelig både på låg, men også på hvad der ellers er. Det man så egentlig skal gøre, det er, at du skal varme noget vand op. Det skal bare være lunt, og det er det, vi skal bruge til selve rengøringen. Det gør jeg bare på det bål, vi også har lavet mad over. Så får den lige en god skrubbetur, bare med en helt almindelig børste. Om det er en opvaskebørste eller en, du køber specifikt til formålet, så det skal nok passe til. Og hvis det er, at der er nogle indbrændte madrester eller andet, der ikke gider at komme af med den helt almindelige børste, så har Petromax heldigvis også nogle andre ting, der kan hjælpe dig der. Enten kan du bruge deres skraber, der er specifikt lavet til netop at skuffe nogle af de der genstridige brændte pletter af, eller hvis det ikke virker, så kan du bruge Petromax's chainmail i stedet for. Det er egentlig bare som en meget, meget hårdfør karklud, men den skal nok få resterne af det snavs væk. Når du så har gjort det, så er det vigtigt, at din Petromax Dutch Oven, eller hvad det ellers er, den skal tørre før det næste skridt. Så det vi gør er, for at hjælpe den med at tørre lidt hurtigt, det er, at vi smider den tilbage over på bålet. Herfra så kommer vi til det, der hedder coating. Vi skal simpelthen tilføje et nyt lag beskyttelse til din Dutch Oven, så den er klar til enten at blive opbevaret, så der ikke kommer til at gå rust i den, eller så den bare står frisk og klar til at lave mad på igen. Der er flere måder, du kan gå til den på. Du skal enten bruge en neutral madlavningsolie, eller du kan bruge Petromax Design Care Conditioner. Det er lige fedt, hvad du bruger. Det vigtigste er bare, at dit støbejernsgrej kommer til at få noget olie. Det nemmeste er at påføre det med et gammelt viskestykke, som du bare simpelthen knupper den her olie ind på alle overflader, som der er. Så tager du din Dutch Oven og smider tilbage oven på flammerne. Eventuelt bare lige i 1-2 minutters tid, og derfra der tager du den lidt ved siden af bålet, hvor den bare kan få en smule mere mild varme. Brug eventuelt noget køkkenrulle eller igen et gammelt viskestykke til at tørre det overskydende olie af, som der kunne være tilbage. Og lad ellers olien trænge mere ind i selve støbejernet, og det er faktisk det, som der kommer til at give den det her lag coating. Og så er du klar til at skulle bruge den igen. For resten, når sådan en her den skal opbevares, det er selvfølgelig støbejern, så det skal opbevares tørt. Og heldigvis kommer der også en god transporttaske fra Petromax, som der også gør det nemt at have den liggende i sted, og hurtigt at tage med på farten igen, når du igen skal lave mad. Så god appetit, og jeg håber, det har været en hjælp for jer.